Kan du ikke høre det? Skolen, den fortæller en historie. Kan du ikke høre det? Er du helt sikker? Shh. Prøv lige at lytte igen. Er du helt sikker på, at du ikke kan høre det? Nå, det kan jeg i hvert fald. Og så må jeg vel bare fortælle jer det. Skolebørn fra 50'erne. 50'erne, det var en periode lige efter krigen. Og nu havde man så besluttet sig for, at uddannelse, det var meget vigtigt. Så man havde sat nye fag på skemaet, som for eksempel engelsk og fysik. Skolesystemet var også hårdt dengang. Tonen var strengere, og lærerne måtte slå. De stakkels børn, som vi måske ville kalde dem i dag. Men de var faktisk rigtig heldige, fordi de kunne få en uddannelse og en fremtid. Men hvor kom de her børn egentlig fra? De fleste børn, der gik på Lindegårdsskolen i 50'erne, boede her, i Bondebyen. Dengang var det lidt et fattigmandskvarter. Her boede folk, som ikke havde så mange penge, hvorimod det er et meget attraktivt kvarter i dag. Og her er så en helt normal 50'er familie og deres helt normale 50'er hverdag. Her er moren i familien så, som står og vasker op efter morgenmaden. De har lige spist havregrød. Og faren, han sidder og læser avis og drikker lidt kaffe og bare tager det stille og roligt, inden han skal på arbejde. Han laver heller ikke så mange af de huslige pligter, ligesom moren gjorde. I 50'erne var moden anderledes. Det var utrolig moderne med terner, især på skjorter og nederdele. Håret blev sat op ved hjælp af curlers, og hestehalen sad højt. Flade sandaler var yderst smart om sommeren, og mere lukkede sko blev brugt om vinteren. I må gerne sætte jer ned. I dag snakker vi om matematik. Ja, Jakob? Fru Nielsen, hvad er 52 plus 9? 52 plus 9. Lærerne, de var meget strikse i 50'erne. Man sagde også de til lærerne. Nej. Læsbøger var heller ikke, som vi kender dem i dag. De var ofte kedelige i farverne, sådan noget som mørkeblå, grøn og rød. Billeder, det var heller ikke noget, man så meget til, så det glæder man sig rigtig meget til i en bog. Det her, det var en typisk læsebog i 1. klasse. I 50'erne var skolegården kønsopdelt, så drengene legede kun med drenge, og piger legede kun med piger. I frikvartererne byttede pigerne glansbilleder, legede klam kage, og så pillede de uld af hinandens sweatre, når de kedede sig. Drengene sloges tit for sjov i frikvartererne. Eller også legede de fangeleg og andre lege. Som I kan se, var tingene meget anderledes i 50'erne, både i forhold til kønsopdeling af drenge og piger i skolegården, lærernes struktur og dagligdagen som en hel. Nå, men jeg håber i hvert fald, at I kunne høre, hvad jeg sagde, og at I lærte lidt mere om, hvordan det var at være skolebarn i 50'erne.